der har fået nok af dig, din fucking pis. Tror du virkelig, jeg gider? Tror du virkelig, jeg gider? Jeg forsørger dig, jeg er en dreng. Der er ikke engang med ej, hvad siger du? Hold kæft! Hold kæft! Jeg er bare sindssyg. Hold kæft! Hold kæft! Hold kæft, hvor er du enkelt? Hold din kæft! Du må ikke spise din madskab. Hey. Jeg troede kun, det var tøser, der legede med dukker. Spis din mad. Jeg sagde, spis din mad. Spis din fucking mad! Vil du ikke nok lade være med at råbe sådan af drengen? Luk røven, Dine. Du skal ikke begynde at tale sådan til mig igen. Fatter du det? Du skal ikke begynde at komme. Jeg taler til dig, Line! Line! Du skal fandme ikke gå her, jeg taler til dig. Du kan ikke være tilbage, hva'? Hey!